Kasse, og der er lidt forskelligt frugt og grønt. Så min formiddags- og eftermiddagssnacks, det bliver gulerødder. Med varm vores aftensmad, og vi var ikke så sulten, så det blev bare hånddeller. Vi plejer, når vi laver hånddeller, vi plejer at spise lidt til de her frikdeller, men i dag der blev der altså hånddeller. Og lige over, så skal jeg have min slags godnat-te. Det er sådan en her. Meget lækker te. Og jeg håber, I synes, det var hyggeligt med den her video, og I må meget gerne like den, hvis I gerne vil se flere i fremtiden, og så ses vi selvfølgelig meget, meget snart igen. Hej hej!